Har du en computer, der er 3-4 år gammel, som du egentlig er glad for, den kører godt, men du synes, den er lidt langsom på nettet, så er der en billig og meget nem måde at opgradere den på, så du får en helt ny computer målt på internethastighed. Det netkort, der sidder i computeren, lever ikke op til dagens standard i forhold til hastighed og rækkevidde. Det kan man hurtigt opgradere ved at isætte et nyt netkort i USB-format, som man simpelthen blot sætter ind i USB-porten, indlæser driveren, og så er computeren opdateret til nyeste standard. Vi har målt hastigheden på den her bærbare, inden vi satte netkortet i. Den downloader med en hastighed på 16 megabit. Efter vi monterede det nye netkort, der var der en download-hastighed på 26 megabit. Meget tæt på en fordobling af hastigheden, og det gør, at den her computer får ny levetid. Den er som en ny computer igen, og du har glæde af den i 2-3 år. Og kan man gøre for det for 200-300 kroner, ja, så er det en meget nem og billig investering, der gør, at man får fornøjelse af den investering, man gjorde i sin computer for 3-4 år siden.